det er ved at være noget tid siden, at vi har... Og vi er meget ked af det, undskyld. Ja, det er ved at være noget tid siden, at vi har lavet en video her på kanalen. Brian og Lærke-kanalen. Navnet, det kommer nok til at ændre sig til... Det ved jeg faktisk ikke. Nej, vi ved det ikke endnu, men den kommer til at ændre sig til en familiekanal. Så det bliver altså ikke de her dumme challenger. Det kan godt være, der kommer lidt og sådan noget også. Vi har dem jo stadigvæk ligget i skolen. Ja, det kan godt være, der kommer noget og sådan noget video. Men primært så bliver den her kanal her, det bliver altså en familiekanal. Det virker til, at folk elskede det ret meget i december på din kanal. Ja, så det bliver en familiekanal, hvor at det er mig, og det er Lærke, og det er Sian. Og det er Cody. Sian meget mere. Ja, altså det bliver virkelig tæt på vores hverdag. Vores helt normale, kedelige hverdag. Vi kommer til at se Sians første skridt. Ja, næsten. Og der bliver uploadet meget på den video her. Eller det, på kanalen. Det vil vi i hvert fald. Der bliver uploadet... Nogle gange kan der måske uploades 2-3 videoer om dagen. Andre gange, så er det måske kun én video. Det er lidt forskelligt. Men det bliver og alle mulige... Bliver ja. Det bliver alle mulige råklip også. Der bliver ikke så meget redigering i det. Det bliver bare mere sådan et indblik i vores hverdag og råklip. Det kan også være, at vi bare filmer en dag, vi er ude og blande selv slik. Det kan også være, at vi filmer en dag, hvor vi bare ligger på genbrugspladsen, og det er bare én video. Det skal vi lige nu. Og det, ja, det skal vi faktisk. Og det kan også være, at det bare, altså du ved, det er bare lige, hvad vi får lyst til at filme, og det er altså bare det, der bliver lagt ud på den kanal her. Det kan være, at vi får lov til at se Sian med kødsovs hele hovedet. Ja. Det sker tit. Ja. Så det bliver sådan en hyggekanal, og jeg håber, eller vi håber, at I vil følge med og støtte op om det lille projekt, vi har med den her kanal her. Men I må stadigvæk godt komme med idéer til, hvad vi kan lave, hvis der er noget, I gerne vil se. Ja, så altså, vi kan jo sagtens tage en tur ved Bongeland, eller... Det har jeg stadig aldrig været. Nej, det skal vi altså også. Jeg har aldrig været i Bongeland. Skat, men inden vi lige går videre, så skulle du lige se, hvad... Du skal lige se, hvad jeg har købt. Nå ja. Ja. Til dig selv. Ja, jeg har nemlig købt den her. En jacuzzi. Den er meget større end den anden. Den er mega. Den anden var også bare luft. Er du klar? Kan du holde kameraet? Så gør jeg lige sådan her. Hold tjek. Er det ikke nice? Nå, så der hvor man kan ligge. Ja, så kan du ligge der. Så ligger du der, så er der jo dyser i ryggen og ved fødderne. Ej, hvor griner. Og så kan du sidde, du ved, der er jo to sædepladser her. Okay, det er godt, at jeg godt bemærket lige med så. Ja, ikke? Altså prøv at overveje at ligge der. Ja, det er faktisk voldfedt. Det er faktisk rigtigt. Det er fordi mit problem det er, at jeg er ikke så glad for varm klor. Nej. Det synes jeg, det jeg kan ikke rigtig få luft, føler jeg. Det er sådan... Det må vi have da ventet til. Hvornår var det? Det er vel 2 år siden. Ja, lidt under 2 år siden, der havde du den her ude. Og når jeg sad med dig i den, så sad jeg sådan hovedet ud over, ja, sådan, for at få luft. Ja, du er ikke glad for det. Jeg er ikke så glad. Men prøv at se herovre. Hvor kæft, den er stor. Den er lidt beskidt lige nu, ikke? Efter jeg de har rykket. Jeg skal lige gøre os klar. Men prøv lige at ligge der, og så ligge herude og kigge på stjerner og... Ja, for det er det, der er lækkert her, fordi vi har ikke, hvad det hedder, lysforurening herude. Nej, der er bare totalt... Så det er faktisk mega stjerneklart, og jeg så, jeg tror, mit første stjerneskud. Stjerneskud, ja, det var faktisk herude, ja. Prøv at se, hvad der er her. Højtaler? Yes. Til Bluetooth, så du kan koble din telefon til, og så kan du spille musik også. Så skal det jo bare have noget Google Home-lys i. Vi skal have, det bliver vi nødt til. Vi bliver nødt til at have sådan noget fedt belysning. Planen, men der er jo også... Ja, planen er, at den ene skal stå her i det hjørne her. Og så skal vi... der er lidt smattet. Planen er, at vi skal lave den træterrasse her i forlængelse med fliseterrassen. Og så skal jacuzzien så egentlig stå på den her træterrasse. Op i højde. Ja. Og den er fucking tung, så det bliver spændende. Ja, men det bliver fucking fedt. Nej, jeg glæder mig. Jeg har drømt om det der i så lang tid, sådan en der. Ej, så skal, har vi stadigvæk den der med luft i, så du kan have en cola. Det ved jeg ikke, ellers må du skulle købe en. Jeg kan ikke huske, hvad jeg købte den der. Men det bliver ret fedt. Ja. Men det vi egentlig skal i dag lige, det er, at vi skal egentlig have ryddet op her i garagen. Den Cody, sidste, kom. Cody! Den sidste lange stykke tid, der har vi... De sidste 2 uger, tror jeg. Ja, der har været Cody, rigtig kom. Rodet. Der har været rigtig Cody, rodet herude. Cody, kom så! Der har været rigtig rodet herude de sidste par uger, og det er altså fordi, at ja, vi har jo rykket produktionen hjem af BF Lifestyle Merchandise. Reklame for. Ja, BF. Og din bitch. Så vi har rykket produktionen hjem, så jeg altså selv står og trykker tøjet, og Lærke står og pakker det. Yeah. Og det har gjort, at vi har været nødt til at tage det her mandehjørne, som jeg har haft herover til... Ja, jeg var sådan, hvis jeg skal pakke, så skal jeg have noget andet. Før det stod jeg jo derovre. Ja, der og pakket lidt. Der ikke meget. Og så mit mandehjørne, det røg, og så har vi røget produktion herover, så vi egentlig står her. Det har så gjort, at der er nogle andre ting, vi lige har skulle
smidt ud, og ja, der står en masse rod herovre nu, så det er det, vi lige skal have ryddet op, op i nu. Og også fordi der kommer noget herhjemme i morgen. Ja, min Aventador, den bliver nemlig leveret herhjemme i morgen. Så, så vi skal egentlig bare lige have gjort klar til, at den kommer hjem, og så skal vi lige have lavet det pænt og fint herude, sådan ja, til at den... Pænt. Altså, ja, så du ved, det skal være... Ja, det skal bare være... Det skal der. Der skal være styr på det, sådan til at, at den kommer ind og ser godt ud herinde. Fordi det her, det er jo et showroom, og det skal det være, når den nye bil kommer. Og hallo, vi kommer til at sætte det her kæmpe ting, vi bor til salg. Ja. Og en mega lækker lænestol, den har jeg godt nok ikke lige herude. Nej, det skal også lige sætte sig sådan. Så skynd jer at købe det, hvis I vil have nogle ting, Brian han har haft. Ja. Det er faktisk bare det, vi skal i dag. Det er faktisk bare sådan noget oprydning og gøre klar til, at bilen kommer hjem i morgen. Ja, så det er sådan stille og rolig dag i dag. Vi skal også ud have nogle tryk. Til, ja, lige præcis. Så, men vi håber, I kommer til at nyde den kanal her. Det bliver bare ligesom det her video her, eller det klip her, hvor vi egentlig bare det er meget råt. Og vi kommer bare til at gå rundt og filme vores hverdag. Nogle vil måske synes, det er kedeligt, og andre synes, det er pissehyggeligt. Ja, lige præcis. Jeg tror, det er der, vi er. Ja. Så, men vi håber, I vil støtte op om det. Hvis man skal have mere action, skal man ind på BF Lifestyle. Ja, lige præcis. Det er to forskellige kanaler. Wow, så tænder du bare bilen. BF Life Backpack. Det skal på genbrugspladsen. Jeg sidder meget tæt ved min telefon lige nu, synes jeg. Ja, hold da op. Så. Så fik vi det afleveret, skat. Ja. Vi sidder lige og snakker, hvor mange der kommer til Sians fødselsdag. Ja, Sian har snart fødselsdag. Og nu skal jeg se her. Han har fødselsdag på torsdag. Og vi holder fødselsdag for begge vores familier på lørdag. Ja, så vi har faktisk aftalt, at vi bruger garagen til fødselsdag. Så vi satser på godt vejr, fordi jeg venter, at hun skal stå udenfor. Ja, det håber vi. 22 voksne og 4 børn i din side. 8 børn. Du siger 9 børn. Og så bliver vi 31. Bliver vi 31? Bliver 31. Hold op. Sygt. Det er jo først bliver han, jeg lige sagde lige før. Ja. Shit. Det er crazy. Nå. Det kan godt være, at vi skal købe lidt mere ind til. Så skal vi bare hjem nu? Vi skal købe ting. Så vi skal til Nævn? Og få nogle kroner. Ja, kan vi få det i punkt? Ja, det tænker jeg godt, vi kan. Hej, Cody. Nå. Vi er lige kommet her, og står lige hernede af en KitKat og ved at lave noget mad til mig. Jamen det her det er til mig. Jeg viser lige det, du skal have bagefter. Nå hej, det her det er til mig. Og du er linsen, du gør. Så jeg skal have scrambled eggs med bacon, og så skal Lærke have toast. Faktisk vil jeg være færdig nu. Og der er ikke så lang tid, så vi skal hen til Sian. Og vi har ikke noget at skrive. Nej, vi har ikke. Ingenting. Det var meningen, at vi skulle have ryddet op ude i garagen. Inden Sian kom hjem. Det er vi altså ikke noget. Men vi er lige ved at hente tryk. Shit. Vi er lige ved at hente tryk til den nye merchandise. Og BF Lifestyle tryk også. Så jeg skal til at trykke noget tøj her senere. Du skal pakke over for. Og vi skal tage billeder og sætte til salg og... Ja. Du er altså lige kører i Harald Nyborg i morgen, så vi får det løber. Ja, til Sians fødselsdag. Nej, til bilen, når den skal køre selv. Nå, det er det, du vil. Det sagde jeg også i går. Jeg troede, at du var til Sians fødselsdag, du mente. Nej, jeg mente til, når bilen, så kører bilen køre hen over. Så du skal have en rød løber ud til bilen? Ja, det synes jeg. Ja, det er optaget til BF Lifestyle-kanalen. Men vi skal ud hen til Sian her om en lille times tid. Faktisk om 40 minutter skal vi ud hen til Sian, så vi håber lige, vi kan nå lige at få lidt at spise endnu. Vi har lige sat en gryde ned med mad til Cody. Og Cody plejer at være bange for. Ja, hun er sådan. Og prøv at se. Et af lille. Skal vi se. Jeg ved ikke, hvad det er. Cody, han er bange for gryder. Han er bange for den. Sådan, hvis vi sætter en gryde ned, han skal sådan lige så stille sådan her til. Han plejer at gå mere forsigtig. Ja, det gør han faktisk. Nogle gange, han kryber. Så kryber han sådan helt. Ja. Det
Det er virkelig sjovt. Kryber stille og roligt hen til den. Det er så sjovt. Prøv at se, hvor langt væk han egentlig står fra den. Mm. I går fik jeg faktisk næsten skæld ud for at tage en slurk af din scooter. Ja. Det var sgu da, fordi du drak min sidste. Jeg har aldrig prøvet det før. Du har lige været drikket min sidste, skal jeg prøve. Jeg har aldrig prøvet at få skæld ud af dig før, sådan der. Så nu vil jeg tage min sidste soda. Og hvis der er noget, folk ved, så skal man ikke få det fandt jeg eddermame ud af i går. Det plejer ikke at være et problem. Du ryster sådan. Ej, for du meget. Ja, du bruger næsten det hele. Ja, det er nu har vi fået refillet igen. Jamen, vi har en kasse med respekt. Ja. Er de gode? Jeg har da ikke noget at tænke på. Den er varm. Men de plejer vel at være gode, gør de? Jo. Du laver god toast. Ja. Men vi har ikke den hemmelige ingrediens. Nej. Vi har faktisk lavet så mange toast, at jeg blev nødt til at købe en med fire. Ja. Rum i, eller hvad hedder det, plads til fire toast. Ja. I stedet for den med to. Det er fordi, du begynder at spise så mange. Altså, vi laver to til. Det er fordi, du begynder at spise så mange toast. Ja. Lærke, hun har lige åbnet sin Instagram op i dag. I håb om, at hun kan gå fuldtids influencer på et tidspunkt. Ja. Men det også gør. Vi har en masse planer. Ja. På alle måder. Så gå ind og følg Lærke på Instagram. Det er første gang, jeg nogensinde har sagt det. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Du bliver sådan. Ja. Ikke følg Lærke. Lad være. Sådan har altid været før. Ja. Det er nye tider. Hej. Hej. Velkommen til vores familiekanal, Sian. Hvad skal vi kalde det? Jeg ved det ikke. Vi kan også høre folk, hvad de synes, at kanalen egentlig skal hedde. Skynd os at gifte os, så kan vi kalde det Frederiksmod. Og vi lige hurtigt skal skynde at gifte os. Ja. Skynd os og gifte os. Og så kalder den familien Frederiksmose. Ja. Men det kan vi jo godt selv om. Du kommer jo til at hedde det på et tidspunkt. Gør det. Jeg regner, altså. Som jeg også har sagt. Jeg har sagt. Når jeg får en Aventador, så kan jeg gifte mig. Og jeg får Aventador leveret i morgen. Hvad skal kanalen hedde? Skal folk komme med et forslag? Barbie og Ken. Hva? Nej. Hvad sagde du? Barbie og Ken. Barbie og Ken. Og hvad med Sian så? Jamen, jeg tror faktisk ikke bare, vi har nogle drikkebørn. Skal vi bare kalde dem familien Frederiksmose? Eller familien Kvong? Eller... Familien Kvong. BF Family. Ej, altså, når folk så... familie. Når folk søger BF Lifestyle, så kommer den kanal også frem. Så bliver den ligesom boostet ja, på den måde. Ja, men hvis du søger Brian Frederiksmus, så bliver det også noget. Ja, det er rigtigt. Men jeg synes ikke, det skal hedde Family. Men ikke noget med Family? Det er min omladen. Okay. Så ikke noget med Family? Nej. Familien Frederiksmus. Familien Frederiksmos. Den er svær. Ja, er jo to mod en her. Det hedder Frederiksmos. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Nå, men jeg synes ellers, så kan folk lige smide en kommentar om, hvad I synes, kanalen skal hedde, fordi at... Fordi du var ude i sådan... Lærke, Brian og Sian. Men det er også meget sådan langt. Jamen, det er det. Det skal være sådan et eller andet Lærke, nemt. Lærke, Brian og Sian kanal. Og vi skal langt. Have merchandise med mig og dig og Sian på. Ej, det kunne faktisk være lidt hyggeligt, skat. Ja. Ja. Vi må se, hvad vi når frem til med kanalen. Hvad den skal hedde. Men i hvert fald så har vi lige hentet Sian nu, og nu skal vi altså bare hjem, ikke også, skat? Ja, du har haft en god dag i dagpleje. Stiger bare på kameraet. Har lugter søst af bacon i hele huset. Ja, det er ja, virkelig. Når du filmer. Ja. Det er helt sindssygt. Lige en anden ting, det er alle børnefamilier. Hvis alle første gang. Ja, hvis man ikke ammer, så er det her en kæmpe anbefaling. En baby breezer. Det er vi eddermame godt nok, men det har vi ikke været glade for. Hvor meget grød det har sparet os for om natten, når Sian græder efter en flaske. Ja. Og man står der, normalt så vil man jo putte vand i en flaske og varme det og alt muligt shit. Men og så er det for varmt, og så er det for koldt og alt muligt. Det er så irriterende. Ja, men det der, det er den bedste opfindelse. Ja, den tager jo 2 sekunder om at lave altså. Ja, det har vi været glade for om natten i hvert fald. Det har vi da også. Nå, jamen det her, det var altså den første video her på familiekanalen. Okay, jeg venter lige. Just let me hanging. Så kan vi lige stille baby breezer på plads imens. Whoop. Lige lægge jer der.
Men ærligt, det her, det er en genial opfindelse. Boom, sådan der. Til folk, der ikke lige ved, hvad det er, så er det altså en... en kaffemaskine til sutflasker. Ja. Så, lille ven. Åh, du er træt. Så den laver altså modermælserstatning til baby. Man putter modermælserstatning i, og så er der vand om bag, så det er lidt ligesom kaffe... Ja, lige præcis. Mel. Hvad fanden hedder det? Kaffepulver? Ja. Nå, skal vi slutte den første video af? Kan vi det? Vores familiekanal. Yay! Vi håber, at dem, som ikke har dem, der ikke har abonneret her til kanalen, de har lyst til at abonnere. Og også har lyst til at like videoen og dele det med alle venner, bekendte, familie, så til at vi kan få noget vækst her på kanalen. Fordi vi kommer til at uploade sygt mange videoer her på kanalen. Det gør vi. Virkelig, virkelig mange videoer. Og så kommer min Instagram til at være sådan... Den er åben, eller den er åben nu, så ja. Min familie Instagram bliver så. Ja. Så første video, den ender her. Så tusind tak, fordi I har set med. Og så vil vi bare sige... tusind tak, fordi I har set med, det har jeg lige sagt. Så vil vi bare sige, vi ses i næste video. Hej! No.